Vi længes alle sammen efter julesne, men når jeg kigger ud af vinduet, er der ikke så meget at se. På tv hører jeg alle sige, at det er snart, men jeg ser kun overtræk og minus på min Mastercard. Så udover reklamer fra oktober med lidt lys og pynt, er der ikke så meget, der siger mig, at min yndlingshøjtid er begyndt. Jeg vil have julefrokoster med alt for meget snaps og hotte nissepiger, der gerne flasher deres babs ind under mistelten, hvor du er sikker på at møde den alt for stive sekretær, der piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have, I får en glædelig jul, og håber I endnu en gang vil nyde en vores julekugler. En tur på skøjter med min scoring fra i går var nok ikke så lækker, men man må jo tage, hvad man kan få. Da hun kopierede røven på min chefs kontor, var jeg solgt og spurgte, om ikke vi skulle holde jul med hendes mor. Men det at følge ønskesedler er da nok det værste gøjl, for jeg mener, alle mennesker skal have gummilegetøj. Jeg vil have julefrokoster med alt for meget snaps og hotte nissepiger, der gerne flasher deres babs ind under mistelten, hvor du er sikker på at møde den alt for stive sekretær, der piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have, I får en glædelig jul, og håber I endnu en gang vil nyde en vores julekugler. Er det virkelig dig, der er julemand? Nej, jeg er hotja for pjort. Hvad fanden tror du selv, jeg laver den her skoddragt? Alt det lort med jeg skal igennem skorstenen er der mega larm. Gud er jeg der ej for tynd, fordi mit tøj det sidder stramt. Jeg er træt af alt jeres kære julemand, jeg ønsker mig. Ja, I får gaver, men I får dem fandme ikke af mig.